YouTube. Det er PVDK 100 eller 1000, jeg kan ikke huske det. Vi vil lave en challenge. En challenge, hvor vi har sådan noget her. Ja, jeg starter med at putte resten af det her. Candy-lort. Candy. Det står... Og så har jeg det sidste af min power. Og jeg har altså, så... der ikke ved, hvad det er sådan et eller andet. Jeg har sådan noget. Meget power i det. Ja. Ja, okay. Jeg starter med at putte... Ej, ikke på sengen. Vi lægger den bare her. Jeg sgu bare iPad. Jeg skulle lige en vise lidt. Min, det er med cola smag. Hvis du gør det, så går jeg lige ud og fylder vand fra den her, så vi kan lave kanonen. Ja. Jeg hælder det resten i det her lille låg. Det er surt. Så tager mit Powerade. Jo, jeg har lidt mere. Så skal jeg prøve at drikke det. Det glæder jeg mig virkelig til. Nej, du skal lige vise, hvad for en gusten blanding det er. Det er sådan en virkelig gyssel blanding her. Du kan se, den starter med at være helt blå. Vi kan lige prøve at starte med at se Patrick. Min Powerade. Den er sådan, starter helt blå. Vi kan lige prøve at sammenligne dem. De her to ting. Den har virkelig fået en gyssel, klam syrefarve. Går det at drikke nu? Det er noget, der kratter i kulhullet. Fuck, det er klart. Så er det sgu Er der mere vand, eller hvad? Ja, så har jeg sådan. Jeg har masser tilbage. Noget Powerade. Jeg drikker lige noget af. Han har med en mangosmag, tror jeg. Hvor er den stil? Okay. Så vil jeg tage. Det er bare vand. Og Det er virkelig gysselblanding. Det er virkelig gysselsmag. jeg vil tage resten af det her. Candy spray. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det er virkelig surt. Det er bare... Ej, hvor er det klamt, mand. Skal vi lige se? Ligesom Victor's, det er næsten sådan en gussen vand. Se, hvad for en farve hans det får. Det får sådan en helt... Det er sådan en... Det er den farve Zero, det her. Ja, det er Power Zero, det her. Og så vil jeg lige prøve at ryste den lidt. Boom! Okay. Så vil jeg prøve at drikke den her gusten blanding. Du kan drikke det hele. Fuck, det smager godt, kan jeg se. Smager det godt, eller hvad? Ej, det er sådan gusten. Det smager lidt af sådan en Powerade med røvhulsmag med. Hvordan vil det smage røvhul, hva'? Fordi du stinker hver dag. Så, jeg tror en farvel. Subscribe. And like. Subscribe and like. See you. Hej igen, det er PVDK 1000, og jeg skal lave en kanon. 111, tror jeg, det er. 100 et eller andet. Så skal jeg... Så fylder vi den lige med hurtig luft. Så tager man den. Ej. Kanon! Vi ser, hvad vi gør. Ja. Prøver lige uden luft. Det vil nok nemmere. Det er en med smert. Ja, den her. Bare lige så ved det. Det her, det er ikke vores værelse. Det er vores forældres værelse. Vores værelse er på den anden side af toilettet. Og det var så der, jeg gik ind lige før. Jeg skal lige prøve at se. Og hvis vi spilder lidt, så har vi sådan en her. Det er noget sygt god. Subscribe and like. Damn. Ej, det er ikke sådan, det var. Ej, det er sådan der. Goddammit. Så, lækker det i.